hedder Michael Suhr, og jeg er indehaver af Suhrs Udvikling og Botræning her i Gislinge, lidt uden for Holbæk. Suhrs Udvikling og Botræning er startet for 8 år siden og er et socialpædagogisk opholdssted. Vi kalder det Suhrs Udvikling og Botræning, fordi vi synes ikke, det er bare et sted, man opholder sig, men er et sted, hvor man skal trænes til hurtigst muligt at kunne klare sig selv. Vi er delt op i 3 faser. Fase 1 er, når man lander, skal have ro på, kommer ind i huset og bor. Og herinde skal man forsøge, om man kan få drømmen på plads. Altså om man tør drømme om sin fremtid. Mange af dem, der ankommer i kaos, så der går et stykke tid, før der falder ro på. Fase 2, det er udslusningen. Når man har boet herinde et stykke tid, så rykker man i udslusningen for at lære at være i egen lejlighed, lære at styre det, hvorefter man rykker i fase 3, hvilket er ude i egen lejlighed ude i byen. Jeg hedder Camilla, og jeg er souschef her hos Suhrs Udvikling og Botræning. Jeg har været her nu i 5 år, og før der har jeg arbejdet som sagsbehandler i kommunalt regi i 10 år med anbragte unge. Min primære opgave herude, det er kontakten med sagsbehandler, sørge for, at det administrative er på plads, sørge for, at vores personale er uddannet og kan modsvare de krav, der bliver stillet til os. Jeg er afdelingsleder her på Bryggeriet, hvor vi har plads til 8 unge i hovedhuset, og så har vi en udslusningsafdeling, hvor vi har 5 pladser, hvor de unge de flytter ud, når de skal ligesom være tættere på, at de skal flytte ud for sig selv, og så har de så mulighed for at få prøvet det af, inden de ender i egen lejlighed. Når de unge kommer her, så starter de med at bo i hovedhuset, og så afklarer man, hvad det er for nogle ting, som der skal arbejdes med, hvad den unge har brug for hjælp og støtte til. Og det er sådan en individuel behandlingsplan eller handlingsplan, der bliver lavet for hver år. Og så er det det, man arbejder på. Finder ud af, hvor er styrkerne, hvor er svaghederne, hvad er det, vi skal arbejde med, og hvor er det, den unge har nogle ting at lære. Og så arbejder vi med det i en periode, inden de så flytter forhåbentlig over i udslusningslejligheden. Og målet er jo at få skabt et glad og et tilfreds menneske, som forlader Suhrs og kommer ud i verden og klarer sig godt. Jeg hedder Marianne, og jeg er afdelingsleder på Kæret her under Suhrs Udvikling og Botræning. Kæret, der bruger man typisk, hvis man er placeret i 107, det vil sige, det er borgere, som er over 18 år, og det vil sige, vi har dem fra 18 og lige nu op til omkring 7-28 år.
De unge, der bor her, de er typisk dobbeltdiagnosticeret. En del af dem har misbrugsproblemer. Vi prøver at arbejde på, at deres hverdag skal være så normal som overhovedet muligt. Og vi bruger NLP som redskab i dagligdagen, og forskellige andre former for hjælpemidler, massage og NADA og den slags ting. Grundlæggende kan man sige, at vores pædagogik er mentalisering, hvor vi har fokus på evnen til at mentalisere og til at udvikle den. Målet er naturligvis, at deres liv bliver så tæt på normalen som overhovedet muligt, og de har mulighed for at skabe sig et liv i fremtiden for dem selv. Så det er det, vi prøver at hjælpe dem godt på vej til.